Månedsmagasinet Gear. 130 sider med de nyeste mobiltelefoner, fladskærme, biler, tøj, gadgets, piger og computere. Hver måned. Gear. Fordi vi elsker gadgets. Køb Gear i din kiosk nu. Hej og velkommen til Gear TV. I dag har vi noget rigtig spændende og en lille smule nørdet på programmet. Bare for en af de her to computere vil du helst have stående i stuen. En traditionel, grim, grå kasse, stor larmende, eller sådan en lille, lækker designer-madkasse fra Apple. De fleste har faktisk valgt den her. Det handler om, at den kører Windows, og langt de fleste programmer, der findes overhovedet, de er til Windows. Men, nu kan man få det bedste af to verdener, det lækre design og Windows. I sidste uge frigav Apple programmet Bootcamp. Det er det program, der gør, at man kan installere Windows XP på sin Mac. Det eneste, det kræver, det er, at man har en af de nye Macintosh med Intel-processor, og så skal man have en XP-installationsdisk. I princippet skulle nu være muligt at installere alt slags Windows-software på sådan en gang designer-madkasse. Det lyder fuldstændig vanvittigt, det er derfor, vi har prøvet det. Umiddelbart virker det fint. Der har ikke været nogen mærkelige blå skærme, eller den er gået ned, eller nogen ting. Men for lige at give den noget at lave, så har vi hentet nogle forskellige programmer, som vi har prøvet at køre på den. Den lille Mac Mini har altså ikke nogen problemer med at køre Chicken Little fra Disney. Anderledes forholder det sig med den noget mere krævende Lara Croft. Her er tydeligt at se, at grafikkortet ikke er et af de hurtigste. Generelt kan man sige, at Windows XP på Mac Mini det virker, og det virker rigtig godt. Det er ikke til hardcore gamere. Grafikkortet i Mac Mini er simpelthen for langsomt til den slags. Men de forskellige programmer, vi har prøvet, og de test, vi har lavet, der er den faktisk fuldstændig lige så hurtig som en tilsvarende PC. Så man kan få lækker design og køre Windows samtidig.